Yes, god onsdag. Det er så en del mere til mit etårsdags krigsvideo, som hedder Storpolitik. Jo. Der var ikke plads på min harddisk, så jeg skal lige bruge en time til at kopiere 200 gigabyte ud. Jeg er nået til tredje del nu. Den er så bare 20 minutter lang tid. Og så kan TV-avisen om 10 minutter, jeg også gerne vil se. Nu står jeg og laver video, så nu kan jeg jo ikke nå at se det der. Så jeg når nok ikke mere i dag, end at se det, hvis jeg skal se de her 6 videoer. Jeg mangler at se 3 mere, plus der er 2 videoer på den her. Og så vil jeg også gerne se på frimærken og sådan. Så når jeg nok ikke mere i dag. Men jeg vil lave en video mere, en video mere på fredag, når det er den officielle, så hedder så bare ikke Storpolitik, det hedder bare så et års krig i Ukraine. Men man bliver nødt til at se de der militære konflikter med Rusland og Ukraine og sådan noget, må man sætte dem op i noget længere tidssammenhæng. Det er jo ikke bare noget tilfældigvis, at Rusland har rykket ind i Ukraine sidste år for sjov skyld. Det er jo fordi Rusland har været noget, der hedder Sovjetunionen før det. Plus Ukraine har været del af noget, der hedder Sovjetunionen, og der bor en masse mennesker, som ser sig selv som russer. Som har haft deres ungdom i 1970'erne og 80'erne under det russiske Sovjetunion. Ja. Så der, og de taler altså også russisk. De både taler og læser russisk i mange af de områder. Så også mange af de der besatte områder i Ukraine, der, jeg tror ikke, der er sådan en kæmpe oprørs undergrundsbevægelse. Nej, jeg tror ikke, der er sådan nogle frihedskæmperbevægelser, der går over og laver terror og springer jernbane, skinner sådan ligesom, da Danmark var besat af nazisterne. Da Danmark var besat af tyskerne og nazisterne, der var der sabotagegrupper, der saboterede tyske den jernbanelinje og fabrikker og sådan noget. Jeg synes ikke, jeg hører meget om, der er der ikke en masse oprørsbevægelser på Krimhalvøen og de der besatte områder. Donetsk og Donetsk og sådan noget, så der er så mange pro-russiske mennesker, der bor der. De er så nok nærmest ligeglade, om de er en del af Rusland eller Ukraine. Af de ældre mennesker, jeg tror så, det er nok mere ældre mennesker. De unge mennesker der, de gider jo ikke være en del af Rusland. De vil gerne være en del af Vesten og EU og Europa, så har en drøm om at blive medlem af EU. De har ikke lyst til at blive en del af Rusland. Så på lang sigt, det for at undgå, at de der lande af Ukraine kommer med i EU, så må Rusland har nok, så bliver de nødt til at gå ind og tage det nu, de områder, fordi når om 20-30 år, når Ukraine måske ikke bliver medlem af EU, jamen så vil de også blive medlem af NATO og sådan noget, så kan de altså ikke bare lige rykke ind. Om 30 år kan Rusland altså ikke lige rykke ind og tage Krimhalvøen og de der sydlige dele af Ukraine og Donetsk og Donbass og hvad de nu hedder, alle de rumper. De kan jo ikke rykke ind der, når Ukraine er blevet et EU-land jo, eller blevet medlem af NATO der. Så de bliver nødt til at gøre det nu, mens de ikke er medlem af EU og sådan noget, og medlem af NATO. Så, og Hvide Rusland, må ikke det også bliver en del af Rusland på en eller anden måde. Så det er jo storpolitik, og storpolitik har jo også meget at gøre med penge. Og vi har jo enorme våbenindustrier både i USA og i Rusland og Kina. Og det er jo så lande, det er jo kun lande, stater, nationer og regeringer, som kan købe kampvogne og artillerisystemer og jagerfly og sådan ting. Det private mennesker må ikke købe sådan noget der. Så det er deres kunder til det våbenindustri. Der er jo selvstændige nationer og regeringer. Og der er jo regeringer, der beslutter. Der er jo præsidenten og regeringer, der beslutter, hvilken våbensystemer de vil købe. Og for hvilken lande er, om det skal være russisk, eller skal være kinesisk, eller amerikanske våben. Og for at påvirke de beslutninger, de der landes regeringer laver, der kan man jo bestikke deres regeringer. Så de er jo så udsat for bestikkelse både for Rusland, Kina og USA.
som forsøger at bestikke alle mulige regeringer i Afrika og i Mellemamerika og Asien og sådan noget. De bestikker deres regeringer, det kan man gøre på alle mulige måder. Man kan også give præsidenten mange millioner dollar ind på deres bankkonto, minister. Man kan også bestikke på alle mulige andre. Man kan give dem adgang til billig olie og gas og sådan noget. Man kan også love, at man gerne købe for 100 milliarder deres varer og sådan noget. Man kan også begynde at købe landets produkt, så for eksempel Indien bruger en masse russiske våben jo, så Rusland til gengæld mod at de gør det, jamen så kan de jo så handle meget mere med Indien, de kan jo så købe mange mere flere produkter fra Indien. Så ellers kan man bare bestikke direkte, jeg tror de bruger, det er jo ikke bare USA, men også Rusland og Kina og sådan noget. USA, de har ambassader over hele verden. Jeg tror, de bruger deres ambassader som baser til at lobby og manipulere de landes regeringer og sådan noget. De bruger dem til at lave møder med medlemmer af deres parlamenter og regeringer og sådan noget. Og minister og sådan nogle ting. Prøver at komme i kontakt med dem og på alle mulige måder, hvor de nu er henne, deres golfklubber, hvor de nu er henne, hvor de plejer at komme i byen og spise og sådan noget. Kontakte dem og give dem nogle penge og sådan noget. Og lave en aftale med dem, at jamen, hvis præsidenten der får 100 millioner dollar, jamen, så skal han så købe amerikanske våben. Og så må de selv fordele ud, hvilken minister, der også skal have del i de der korruptionspenge. Så det er jo altså. Og de politikere i mange lande i verden, f.eks. i Afrika, det er også at komme til magten og komme til penge. Det er, hvis man kommer i regering i mange af de lande der i Afrika, så kommer man også til penge, fordi så bliver man en del af det der korruptionsdel, hvor regeringen modtager korruptionspenge fra både USA og Kina og Rusland. De bliver en del af det der internationale korruptionscirkus, hvor de bestikker hinanden alle sammen. Sorte penge og våbenindustri og alt muligt sådan. Så jeg tror ikke, der findes nogle fattige præsidenter. Jeg tror ikke, der er nogen præsidenter, der ikke er millionærer i verden og minister og sådan noget. De er alle sammen rige og har mange penge. Ikke fordi de både får en høj løn, men mange af dem er altså også modtager korruption på en eller anden måde. De modtager bestikkelse på alle mulige måder. Det gælder så bare om ikke at blive opdaget. Det gælder om ikke at blive opdaget. Så nu vil jeg se mere. Jeg vil se den der del 3, men der er også TV-avis om 5 minutter snart. Jeg tror, jeg var ved at drikke et glas cola. Men det er forkert, det Rusland har gjort, det er forkert, fordi Ukraine er en selvstændig stat, en selvstændig nation. Og fordi der er mange millioner i Ukraine, som godt kan lide Rusland og godt kan lide præsident Putin, som godt kan lide at snakke russisk og godt kan lide at kunne tænke sig med russisk, så beretter det jo ikke Rusland at rykke ind og tage de områder. Det er jo noget, de må ordne internt jo via nogle folkeopstemninger og sådan nogle ting, ja. Så, men der har jo været borgerkrig der, i de der besatte områder, Donetsk, og der var de der separatistherrer, som var støttet af Rusland. Men en stat, som Rusland går ind og støtter oprørsbevægelse, det er altså ikke noget, det har så USA gjort sådan noget i årtier. USA via CIA og sådan noget har jo støttet et hav af forskellige oprørsbevægelser over hele verden i mange årtier. Med våben og penge og sådan noget. Så Rusland går ind og støtter op sådan nogle russisk-venlige separatister i Ukraine. Der er altså ikke noget specielt ved det. Det har USA altså selv gjort i 70 år eller sådan noget, lige siden 2. verdenskrig. Over hele verden i Mellemøsten, der har støttet tusindvis af milliarder dollars og våben og sådan noget til alle mulige oprørsbevægelser og til bestikkelser og alt muligt. Så Rusland går ind og støtter nogle mennesker, der gerne vil gør væbnet oprør mod den ukrainske hær, gå ind og støtter dem med penge og våben. Der er altså ikke noget specielt ved det. Det er sådan noget, gør USA af sig selv. Det er sådan noget, gør de hele tiden. Så plus de gør det så 100 gange mere. De har gjort det 100 gange mere. De har gjort det over hele verden. Der er 100 gange mere, end russerne har gjort.
Fordi USA har altså flere penge end Rusland. Så. Men altså, Ukraine har jo lyst til, har jo lov til at være en selvstændig stat og sådan. Jeg ved ikke, om man kan vinde over. Kan man vinde militært over Rusland? Rusland er altså et kæmpe land og super. Jeg tror, det bliver lidt svært, fordi Rusland kan altså blive ligesom et computerspil. Russerne kan altså blive ved med at producere kampvogne. De har 10.000 vis af kampvogne. De kan altså blive ved med at producere. Der kommer altså hele tiden kampvogne. Man kan altså ikke bombe. Nej, du kan ikke bombe Rusland ud. Nu forestil dig, det er et computerspil. Du har sådan en stor spiller her. Han har et område, der er 100 gange større end dig. Området er 30-40 gange større. Han har 30-40 gange ressourcer mere end dig. Han kan blive ved med at producere våben og soldater. Og kampfly en lang strøm ned til frontlinjen her. Så har du dit, hvis det er computerspil og her, så kan du også sende ned. Men selvfølgelig, hvis hele USA står den anden ende, hvis USA og NATO-land også begynder bare at pumpe vestlige våben ind til Ukraine nu, så har de selvfølgelig en chance. Så det bliver altså noget, der kan fortsætte. Det kan altså fortsætte de næste 10-20 år jo. Indtil, men problemet er, at der er så skatteborgere, der skal betale de der tusindvis af milliarder. De der tusindvis af milliarder af vestlige våben for NATO, der er så skattepenge, skatteborgernes penge, som skulle bruges til vores hospitaler og vores ældre og syge og børn og så til vores velfærdsstat og sådan noget. Tusindvis af milliarder kroner, det er jo skattepenge, der bliver taget ud af budgetter på alle mulige landes finansloven. Så det er jo penge, skatteborger kommer til at betale. Jamen, så er det spørgsmål om skatteborger, vil man bruge det ikke 10.000 vis af milliarder på artillerigranater og kampvogne og fly og sådan noget. Om de skal bruge problemer, så politikere, de skal så prøve at overbevise befolkningen nu, at hvorfor de skal bruge 10.000 vis af millioner og milliarder på skatteborgernes penge. Til våben og ammunition og sådan noget. Det er deres problemer nu. De prøver, hvordan de skal overbevise, hvordan de skal. Men det bliver så noget at gøre med, at hvis Vesten ikke nu hjælper Ukraine og sådan noget, så vil Rusland komme og overfalde os alle sammen. Så de kører sådan en historie med, at grunden til, at skatteborgerne i Europa nu skal til at bruge tusindvis af milliarder til at give gratis væk til våben og ammunition til Ukraine og penge og sådan noget. Det skal de gøre, fordi hvis vi ikke gør det, så kommer russerne og angriber os alle. Det tror jeg nu ikke, de gør. Så og det er sådan en historie, de vestlige politikere nu vil køre, vestlige regeringer, de bliver nødt til at overbevise, fordi befolkninger, når det er så mange penge, når det hele tiden så mange år, så er nok nogen, der vil blive negative over, at deres regeringer, de giver så mange hundrede millioner væk. Og samtidig skal de læse om, at ældre kan ikke få bade, og der er lange ventelister på hospitalerne, og psykisk syge kan ikke få hjælp, og der mangler millioner af boliger. Der er millioner af hjemløse, millioner af ældre mangler penge og sådan noget. Der er så også kæmpe inflation også. De mister købekraft nu af deres pensioner og sådan noget over hele Europa. De gamle ældre bliver fattigere og fattigere hver måned, og så samtidig giver de hundredvis af milliarder væk til våben jo. Så de politikere får jo problemer og overbevise deres befolkninger, hvorfor de skal gå og forære flere tusind milliarder væk, og samtidig med, at der er ældre, der ikke har råd til mad og husleje og sådan noget. Så nu vil jeg stoppe videoen, så vil jeg da TV-avis nu.